Hey YouTube, endnu en challenge i dag. Vi stod op fra i går. Vi var lidt sent. Fik lidt skæld ud. Men det går nok. Det skal man også have. Og i dag, der skal vi lave et tip. BMX. Sammen med Niklas. Og Niklas fortæller reglerne. Ja, det er sådan en stejlbane her. Og der er en bestemt mål, jeg skal hoppe over. Og hvis jeg laver en fejl, så skal jeg vælge en dansk vand. Og vælge en af Emil og Jonas, der skal drikke med mig. Men hvis jeg klarer alt, så skal begge to vælge en dansk vand. Og jeg BMX challenge. Og han klarede det ikke.